Vi jagter hele tiden gode følelser. Alle dårlige følelser er tabuiseret, men du har den stadigvæk. Den findes i dig, og den findes af en grund. Og det tror jeg, det er vigtigt med angsten. Det er en naturlig følelse. Den er lavet til, at du skal tage dig jagt. Den er lavet til, at du skal overleve på savannen. Den er lavet til, at du rent faktisk får skubbet en masse adrenalin rundt i kroppen på et tidspunkt, hvor det kan redde dig. Det er så uhensigtsmæssigt, hvis din hjerne selv finder på situationer, hvor du er i livsfare. Hvis man føler sig anderledes, så tror jeg faktisk, at det sundeste, man kan gøre over for sig selv, det er at lytte til sine egne behov. Lytte til, hvad man har brug for, og hvad man har lyst til. Altså, jeg lider af det, man kalder panikangst. En angst, som opstår lige pludselig. Som en regel er det stressrelateret. Så får jeg lige pludselig en alt overskyggende følelse af, at jeg skal dø. Eller at alting ophører lige nu. Det er sådan det nærmeste, man kan komme på at forklare, hvordan følelsen er. Det er altid, når jeg er under pres, at jeg begynder at få angst. Og pres, det er meget forskelligt for alle mennesker, og det er faktisk måske det vigtigste at forstå. Det er, at jeg synes for eksempel, alt over 3 mennesker i et rum er sindssygt presset. Desværre så er det sådan, at det arbejde, jeg har, der møder man konstant nye mennesker. Da vi i starten skulle til møder, kunne jeg kaste op aftenen før og flere gange inden mødet. Hvis jeg ikke mødte op til et møde, så ville vi ikke få nogen penge. Og det, der var aller værst af alt, det var, at jeg følte, at jeg ikke kunne komme ud af situationen. En mental klaustrofobi fremkalder angst hos mig. Det er en stor trigger. Det har jeg så lært at lave om på. Jeg kan huske, jeg tager i døren, har lige stået og kastet op. Min kollega Lars, han står og faktisk med en hånd på ryggen af mig, så siger han, ved du hvad, vi kan altid sige, jeg tager bare mødet. Bare det, at han sagde det, bare han gav mig den udgang, gjorde faktisk, at jeg kunne gennemføre møder. At jeg vidste, at jeg kunne sige, indtil vi stod på trappen, sige, jeg trækker mig. Vendte det næsten op og ned på mit forhold til at møde fremmede mennesker. Jeg tror, det er vigtigt, at man altid tænker på, hvad er yderste konsekvens? Og yderste konsekvens er sjældent så slem i virkeligheden, som man forestiller sig, det er. Fordi at bare det, at jeg ved, at jeg kan lade være med at tage til en fest, gør, at jeg højst sandsynligt dukker op. Og jeg føler ikke det sociale pres, der er. Det bliver ikke krævet af mig, det bliver ønsket af mig. Men hvis man går med følelsen af, at man er anderledes, eller man har anderledes tanker, eller man er trist, det behøver ikke nødvendigvis være angst. Jo hurtigere man får hjælp, jo hurtigere vil man også føle en forbedring. Det hårde er, at når man er deprimeret eller har angst, er det meget svært at forestille sig, at man nogensinde kan komme ud af det. Måske er det her en lige så stor appel til medmennesker omkring en trist eller en angstperson, hvis det er så, at man har mistanke om, at vedkommende går og bøvler med noget. Man har aldrig nogensinde kunne tage et ansigt ved at spørge nogen, om de er okay. Omvendt så kan det godt være meget svært at sige til andre, at man ikke er okay. Og det kan være så svært at bede om hjælp, også fordi at det er så uhåndgribeligt eller udefineret, hvad det er, man har brug for hjælp til. Men det kan ikke understreges nok, at hvis man har noget, der føles forkert i kroppen, hvis man har noget, der hæmmer en, er der intet forkert i at spørge om hjælp. Hellere spørge en gang for meget, end en gang for lidt.